Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om Berlin. Jeg er nede på sådan en lille 3-dages ferie her i Berlin. Jeg bor på et udmærket hotel, Best Western Ost hedder det. Det er Best Western-kæden i Øst-Berlin. Og jeg kan godt lide det sted, hvor jeg bor. Generelt er vejret godt i Berlin. Nu er det lige regnede et par dage, det er lidt kedeligt, men normalt er der 3-4 grader varmere end i København. Og her er masser af ting, man kan se. Her er museer, attraktioner, kunstudstillinger, teater, barer, værtshuse, caféer, restauranter overalt i tusindvis. Og specielt her i Øst-Berlin kan jeg godt lide stemningen. Det minder meget om Nørrebro eller Vesterbro på København. Det er sådan de antifascistiske berlinere, der bor her. Du må huske, at Tyskland blev bombet under 2. verdenskrig, nok så grundigt af amerikanerne. Så tyskerne har et mindreværdskompleks over for amerikanerne. Ja, faktisk er Tyskland en form for amerikansk koloni. Der står stadigvæk et par hundredtusind amerikanske soldater på baser i Tyskland. Så Tyskland er ikke et virkelig frit samfund. Det er det ikke. Men samtidig er Tyskland jo det samfund, der er dominerende i EU. Så på den måde er reelt amerikanerne, der kontrollerer EU. EU har kun en politisk frihed inden for visse grænser, inden for de grænser, som behager USA. Og det er problemet. For EU er jo splittet totalt op. Det er jo ikke en samlet politisk enhed af nogen art. Tænk på forskellen mellem Tyskland og Polen for eksempel. I Polen vil de ikke have en eneste flygtning. De siger, at vi vil bevare det som et kristent land. Okay, i Tyskland der tager de over 1 million flygtninge. Det kan sikkert blive til endnu flere i løbet af nogle år. Så man har nogle helt andre holdninger i Tyskland, end man har i Polen. Jeg personligt bryder mig ikke om Polen, selvom jeg er katolik, så mener jeg ikke, at Polen overhovedet lever op til katolsk tro. Paven siger jo, at vi skal tage imod flygtninge. Du kender vel den barmhjertige samaritaner fra Bibelen. Den handler om en mand, der kommer gående og finder en anden nødlidende mand på vejen, og han hjælper ham, giver ham penge, så han kan komme hen på det nærmeste, hvad der svarer til hotel for 2000 år siden, og hjælper ham, så han kan overleve og restituere sig selv. Og det gør han på trods af, at han tilhører en anden religion, end ham, der ligger på vejen. Samaritaneren, ja, han var samaritaner, ham på vejen var formentlig jøde. Så det var to forskellige religioner, der var i konflikt med hinanden. Så dermed, at vi skal ikke hjælpe flygtninge, for de er muslimer. For det første er det forkert, de er ikke muslimer alle sammen. Men mange af dem er, det er rigtigt. Men vi skal hjælpe dem alligevel, hvis vi skal henholde os til Bibels kristendom. Og heldigvis er det det, som paven gør. Men det er ikke det, polakkerne gør. De vil helst have et hvidt Polen, der er kun for polakker, som er mere eller mindre racistisk, hvis grundlov det er den russofobiske religion, som altid har ligget dybt i polakkernes tænkemåde. Ja, Polen kan meget vel blive udspringet fra den 3. verdenskrig, så efter min mening burde vi smide dem helt og aldeles ud af EU. Men det er desværre ikke sket endnu. Tværtimod er der en polak, der er formand for EU, kommissionen, og det er vist ikke noget, vi kan være stolte af. Ja, men tilbage til Tyskland. Tyskland, de tager altså imod flygtninge i høj grad. Og man kan møde flygtningene rundt omkring i toge og på pladser og gader, og hvor som helst man går. Specielt de steder, hvor det er gratis eller billigt at holde til. For flygtninge har jo ikke særlig mange penge. Deres job her i Tyskland, det er at forsøge at blive integreret, og det er rigtig vanskeligt. Der er mange tyskere, der ikke bryder sig om dem. Men okay, de skal lære tysk, de
De skal have en eller anden form for uddannelse, og de skal have et arbejde. Det er vejen til at blive integreret overalt i verden, også i Tyskland. Vi kan se de her immigranter, flygtninge, hvad vi nu vil kalde dem. Det er jo mennesker, der forventer at skulle leve resten af deres liv i et europæisk land. De vil helst til USA, hvis de kan komme det, men det kan de nok ikke. Så Tyskland, det er det næstbedste valg. Nogle af dem kommer måske til Danmark, men det er bestemt ikke noget, de ønsker sig. For forholdene for flygtninge er langt bedre i Tyskland, end de er i Danmark. Ja, hvor mange flygtninge kommer der her til Tyskland, det ved jeg ikke. Men det, der er interessant, det er, hvordan de forsøger at klare sig sådan rent kulturelt. Jeg så en hel del af dem i går. Jeg kørte i toget ud til Hønau. Det er endestationen for den toglinje, der kører forbi hotellet her, hvor jeg bor. Og de sad alle sammen med forskellige trøjer og jakker, hvor der var amerikanske flag og navn på amerikanske byer og amerikanske slogans på. Det var meget tydeligt, at de her flygtninge gerne ville demonstrere en samhørighed med USA, en form for ideologisk tilknytning til USA. Og USA går jo ind for, at flygtninge skal adgang til Europa, hvor hele USA var grundlagt af flygtninge. Det er en nation, der består af flygtninge fra mange andre nationer. Så derfor er USA ikke forståelse for, at Europa ikke vil tage imod flygtninge. Det skal man gøre efter amerikanernes mening, og derfor er den racisme, som trives i Polen og øvrigt også i flere andre, i de fleste andre europæiske lande, inklusive Danmark, hvor Dansk Folkeparti og alle de her mennesker, der knytter sig an til den kultur, de står for den mest modbydelige dyrkelse af den hvide racisme, også kaldet white trash-kulturen. Man har den også i USA, det må man lige sige, men der spiller den heldigvis ikke nogen særlig stor politisk rolle. Ja, lige bortset fra Donald Trump, han altså vil bygge en mur ned til Mexico, og det er da muligt, det bliver til noget. Så kan der være Dansk Folkeparti og deres venner her i Tyskland, de vil foreslå, at vi bygger en mur rundt om Italien, sådan så flygtninge ikke kan komme til Italien. Men når det nok ikke bliver til noget, så er det fordi Europa ligger åben til alle sider. Det kan ikke lade sig gøre at forhindre flygtninge fra Afrika, fra Mellemøsten og andre lande at komme til Europa, hvis de virkelig vil. Det eneste, vi kan gøre, det er at sørge for, at de sociale ordninger, vi har i Europa, i de europæiske lande, de altså ikke står åbne sådan, så enhver kan komme udefra og få direkte adgang til de offentlige kasser i de europæiske lande. Det vil ikke du. Så vil Europa gå sin egen død i møde. Og det gælder også i Danmark. Vi skal sørge for, at folk har noget at leve af, men grundlæggende set skal de ernære sig selv. De må selv arbejde, de må klare sig selv. Det er det, vi ønsker. Og vi vil ikke acceptere kriminelle, der kommer fra udlandet. Naturligvis heller ikke terrorister, heller ikke andre former for kriminalitet. De skal blive behandlet konsekvent. Og det vil ikke sige, at de skal udvises. For hvor skal man udvise en flygtning fra Somalia til? Der er ikke nogen regering i Somalia, så man kan ikke sende dem tilbage til Somalia. Så kan man sætte dem i nogle lejre et eller andet sted. Ja, det kan man selvfølgelig gøre. Hvor lang tid skal de så sidde i de lejre? Og hvor skal de lejre være? Skal det være i Danmark? Eller skal det være det land, de kom til først, da de ankom til Europa, det kan være Italien, jamen så får de italienske skatteydere der virkelig noget at bruge pengene til, hvis de skal finansiere millioner af immigranter, flygtninge fra andre lande. Så det må være en fælles europæisk opgave at løse flygtningeproblemet, og de kriminelle flygtninge, de skal sættes i fængsel. Det kan være, at vi skal have fængselslejre, det ved jeg ikke.
For de skal sidde der så lang tid, sådan så de ikke bliver fristet til at udøve videre kriminalitet, for det har vi ikke brug for. Kriminelle skal straffes, uanset om de kommer fra Somalia, eller de kommer fra Vesterbro eller Berlin. Det er det samme. Ja, her i Tyskland, der kan man ellers tale meget om de forskellige kulturformer, der trives her. Men det vil jeg ikke gøre i den her video. Forløbet vil jeg sige tak, fordi du lyttede.